Vaginaltørhed kan afhjælpes med og uden brug af østrogen. Ønsker du ikke at benytte østrogen, eller tåler du ikke østrogen, så kan du her se vores førstehjælpskit fra Blossom Pearls. Den består af en pakke Replens, som varer i en måned. Den består af 10 applikatorer, som er sådan en her. Man knækker spidsen af, trykker og indfører gelen, og så varer gelen i 3 døgn. Slimhinden den udskiftes efter 72 timer, og så er det, man indfører en ny portion, som genopbygger slimhinden. Det er til tørhed i skeden, men nogle oplever også, at de har tørhed ved indgangen til skeden. Der kan man bruge vores vulva lip balm, som består af shea-smør og hampefrøolie. Det er A-vitamin, E-vitamin og omega-fedtsyre. Den er en lille smule fast i det, så man tager lige med en ren finger og graver lidt ud, varmer det op imellem fingrene, og så masserer man det ind i indgangen ved skeden. Så styrker det vævet. Det er den daglige pleje til vaginal tørhed og vævspleje. Men er man seksuelt aktiv, så er det ikke altid tilstrækkeligt. Der skal man bruge en silikonebaseret glidecreme, som denne her, som man påfører på sin partner, og så bliver den indført med op og ind i skeden og nedsætter friktion. Den trænger ikke ind i vævet, fordi molekylerne er så store, at den bliver ude i slimhinden. Så det her førstehjælpskit, det er vores anbefaling til kvinder, som ønsker ikke at bruge østrogen, men gerne vil hjælpe slimhinden på vej.